I rigtig lang tid, der fik jeg at vide, også af de samme myndigheder, at mundbind ikke havde nogen effekt. Hjælper det egentlig at gå med maske for munden? Og til det kan jeg sige helt klart nej. Hvad er det så, der har overbevist jer om, at det har det faktisk? Jamen, det er jo den række af undersøgelser, som er lavet. Række af undersøgelser? Hvad er det for nogle undersøgelser? Jamen, der er lavet forskellige undersøgelser. Der er fra mange forskellige lande undersøgelser af det her. Så er de vurderet. Så er det deres anbefaling. Men Magnus Heunicke, du er minister på området, og du må jo sidde også og spørge ind til for sundhedsmyndighederne og sige, jamen, hvor er det præcist, vi har denne her viden fra? Ja. Hvor er det? Og der er det fordi det er lidt svært at finde. I laver nogle meget, meget dramatiske indgreb i folks hverdag. Der er mange steder, hvor man ikke har mulighed for at drive sin forretning. Personlig frihed bliver nedsat. 643 døde i Danmark med covid-19. Hvor mange er døde af covid-19? Ja, det ved vi jo simpelthen ikke, hvor mange. Der dør 150 mennesker sådan lige knap og nap i Danmark om dagen. Ja. Der er omkring 2, der har covid-19. Altså der er også cirka 2 mennesker om dagen, der begår selvmord. Hvis vi ikke er i nærheden af at være der, hvor vi er med kapaciteten på sundhedsvæsenet, vi har et meget lavt dødstal. Det var de 2 grunde, du nævnte indledningsvis. Hvad er det så, det handler om nu? For næsten til at lyde som om, det er et problem for Danmark, at vi kommer igennem pandemien på en god måde. Nej, jeg skal bare forstå det jo. Jeg skal bare forstå, hvorfor vi laver nogle indgreb, som er meget dramatiske. Altså, der er lige knap 30.000 mennesker, som er blevet arbejdsløse på grund af det her. Ja. Der er folk, der dagligt mister deres arbejde. Så derfor er det nødvendigt for selvfølgelig os alle sammen at forstå, hvad er præcis bevæggrunden for det. Så vi ved ikke engang, hvor mange af dem, der er død af covid-19. Det er jo netop, fordi vi satte... Nej, men de døde med covid-19, og altså, det vi skal hen, det er, at vi skal igennem den her pandemi, indtil vi har en vaccine på en tryg og sikker måde for Danmark, hvor samfundet er mest muligt åben. Og du kan se det, når I har dækning. Hele Europa ser ind i det her, og vi skal... Så må det være, fordi det er rigtigt. Det er det. Magnus Heunicke, du skal have tak, fordi du kom her, og held og lykke med at bekæmpe coronaen på vores alles vegne. Tak, fordi du kom. Ekstrabladet har testet nogle af de